Se i går aftes, da alle mennesker i København var gået i seng, der stod jeg ganske alene herude på lange linje og nød Guds store stille natur. Det var dejligt. Og når man nu står sådan ganske alene en stille nat, så står man jo og tænker på mangt og meget. Jeg stod og tænkte på alt det meget vand, der flyder i et sådan sund, og så er der jo i grunden meget mere vand, end det man ser, for man ser jo kun det, der svømmer ovenpå, men det var dejligt. Og jeg stod og tænkte på min barndomstid, der var jeg helt tosset til at gå i vandet, og navnet til at dykke. Jeg kunne holde mig under vandet en hel halv time, det var dejligt, men det er forresten ikke noget at tale om, for jeg havde en god ven, han dykkede ned i sidste sommer, og han er ikke kommet op endnu. Og jeg stod og tænkte på to skolekammerater, jeg havde. De var så uheldige en dag at falde i vandet, for det var så morsomt, for de kunne ikke drukne. Den ene bed sig nemlig fast i vandskorpen, og den anden kunne ikke synke, for han havde ondt i halsen. Det var dejligt. Og jeg stod og tænkte på, hvorfor alle de små grise ikke går med strømper og støvler på. Men så sagde jeg til mig selv, at det kunne nok må være af den grund, at deres mor er en gammel so. Og jeg stod og tænkte på, hvorfor så mange mennesker sidder og græder i kirken ved et bryllup. Men så sagde jeg også til mig selv, at det kunne nok må være af den grund, at de mennesker selv er gifte, så de kender den. Og jeg stod og tænkte på, hvorfor man på Carlsberg-bryggerierne har fire elefanter til at bære tårnet. Men så sagde jeg også til mig selv, at det jo nok må være et symbol på, at det er dem, der døber snabelen, der bærer bryggeriet op. Og jeg stod og tænkte på, at man jo nok kunne sammenligne hele jorden med en stor blomsterhave. For alle damerne var blomsterne, de var roser, tulipaner og forglemmejejer, og alle herrerne var sommerfuglene, der fløj fra den ene blomst til den anden. Det var dejligt. Og jeg stod og tænkte på den duer, man i sin tid udsendte fra Noahs ark, og som først 8 dage efter vendte tilbage med et olieblad i næbet. Om den duer var af hankøn eller af hunkøn. Men så sagde jeg også til mig selv, at den absolut måtte være af hankøn, for hunkøn kan ikke holde næbet samlet i 8 dage. Og jeg stod og så på alle himlens stjerner. Det var dejligt. Og så tænkte jeg på, at man jo nok kunne sammenligne kvinderne med stjernerne, for de er jo begge to nogle ophøjede væsener. Og så tænkte jeg på, om det nu var således, at kvinden var som stjernen, at hun kom om aftenen og gik om morgenen. Det var dejligt. Og jeg stod og tænkte på min ungdoms elskede. Hun og jeg, vi var helt tosset til at gå på baller. Og når vi der dansede ud i valsens ring, og hun trådte med over tæerne, det var dejligt. Og når hun søndag formiddag kom hjem til mig på mit lille pigekammer, og hjalp mig med at vande mine små blomster, hun holdt potten, og jeg vandede, det var dejligt. Og til den tid har jeg altid måttet sande hendes ord, at vand det er godt, det må man lade.